Jeg hedder Eskil. Jeg hedder Mille. Vi går på fodboldlinjen. Jeg valgte vandet, fordi at det virkede fedt. Jeg var på rundvisning på en masse efterskole, det var, og vandet det var lige det sted, der virkede mest imødekommende, og det, der virkede fedest at gå på. Jeg har valgt fodboldlinjen, fordi at jeg tidligere gik til fodbold, og jeg synes, det er mega fedt at gå til fodbold, og jeg hygger mig med det. Så vi har sådan mange forskellige spillere på forskellige niveauer. Der er nogen, der aldrig har spillet fodbold før, og så er der nogen, der har spillet nærmest hele deres liv. Så der er sådan meget plads til alle. Og så kommer han her, og så er vi alle sammen fælles om det, og alle sammen hygger os med det og bliver bedre sammen. Så jeg synes, det er fedt, at man har så meget træning. Vi træner 3 gange om ugen, og så udover det har vi også kampe, så man bliver virkelig sådan dygtig. I forhold til i hvert fald, jeg trænede kun 2 gange om ugen i min gamle klub. Så jeg synes, det er fedt, at der er meget fodbold. Det fungerer virkelig godt, at man er sådan linjer imellem de faglige timer. Man kan sige, det er lidt ligesom sådan et langt frikvarter, hvor man laver noget, man synes er mega fedt. Jeg er lidt en energibombe, og så hvis man lige kan få en pause fra timerne, så lige komme ud og spille 1,5 times fodbold og få forbrændt al energien, det er mega fedt. Når vi har linjetimer, så laver vi meget sådan forskelligt. Vi laver både skudøvelser og nogle forskellige løbeøvelser og små kampe og sådan noget, så man får prøvet lidt af hvert til næsten alle træninger. Jeg har udviklet mig rigtig meget, og jeg har lært at lægge meget mere præcis bolde, og jeg kan også mærke, at jeg er kommet i lidt bedre form. Jeg kan løbe lidt mere, end før jeg kommer til. Jeg kan også mærke, at det har sådan udviklet mig at komme på et andet hold, end jeg har spillet på før. Altså i forhold til, at man bliver mere vant til, at folk kan noget forskelligt, og folk er forskellige både på og uden for banen. Jeg synes, der er et virkelig godt sammenhold på fodboldlinjen, både sådan på tværs af piger og drenge. Og vi har også flere sådan dage, hvor vi tager ud. Vi havde sådan for et par dage siden et stævne, hvor hele skolen var ude, så det skaber sådan et virkelig godt sammenhold, at man også er på nogle ture, hvor man er sammen. Der er meget bedre sammenspil og sammenhold. Man kender hinanden lidt mere, og det giver lidt bedre kemi på banen. Et godt råd vil nok være at være åben over for alle typer, fordi der er mange forskellige typer, som man heller ikke er vant til fra sin gamle klub. Så bare være åben. Og så selvfølgelig købe nogle gode støvler, fordi at man bruger dem meget. Vi ses på vandet.